Hej, velkommen til. Mit navn det er Danish Gamer 605, og velkommen til yet another episode. Oh yes. Igen brugte jeg lidt for lang tid på det i sidste afsnit. På at tosse rundt og ikke rigtig kunne finde ud af, hvad fanden det var, jeg skulle. Men jeg tror nogenlunde, jeg har luret det, fordi det er jo laundry ting. Så jeg tænker lidt, at vi skal ned og hente... What? Okay, men så starter vi sgu da bare ud ved at dø. Det er da okay. Det er okay. Var det fedt. Hold nu kæft, mand. Nå, nu prøver jeg igen. Skal jeg se, hvad fanden var det, var for en vej? Det var den her vej. Men vi skal jo ned, og så skal vi ned og... jeg tror, vi skal ned i det der laundry room. Hvis jeg ikke tager meget fejl. Fordi jeg kunne godt forestille mig, at... at det var... faldet derned. Og det var grunden til, at at jeg ikke havde nøglen før. Så nu skal vi lige se her. Laundry, oh yeah. Lige præcis, hvad jeg regnede med. Man. Oh yeah, vi fik nøglen. Og han sidder rimelig klog. Rimelig klemt ham der. Så må vi lige... Så skal vi bare... Oh shit! Din bitch, mand! Kom nu ikke! Du kan ikke se mig. Sådan der er lyst. Du kan ikke se mig! Goddammit, mand. Gå nu væk. For helvede. Hvorfor skal det altid være sådan? Prøver vi. Snige os ud her. Hvor vi kan... Vi skal tilbage til fællesrummet her. Det her store fællesrum her. Og så skal vi bare... Deroppe af. Oh yes. Så er der en der. Så må vi håbe på, at han ikke kan klatre. Og så håber jeg lidt, at vi har nøglen. Og det havde vi krafthelvede, mand. Var det lækkert. Oh ja. Så bevæger vi os op igen her. Vil du kraft... What the f... Ej, mand. Follow the blood. Oh yeah. Så følger vi efter blodet. Oh my god. Hello. Creepy. Kan vi ikke komme ud? Ej, skal vi derovre, mand? Du har bare at gribe fat, det kan jeg godt love dig. Okay... Ah! Gå nu ikke, gå nu ikke, gå nu ikke! Kram nu op for helvede! Kram op! Oh, for helvede der også, altså. Hvorfor skal det være så nasty, det her? Ej, lad mig om de der ballerier. Åh, så lige pas på, der er hul i gulvet. Ej, hvorfor skal det være så nasty, mand? Er det et vindue, eller ja, det er det kraftede med mig? Åh, fuck nu af. Why does it have to be so fucking creepy all the fucking time, altså? Hvorfor er der ikke en ballerier, mand, når man skal bruge noget?
Det er pisseirriterende for helvede. What the? Oh, for helvede. Nej. Der er lukket den vej, så tager vi den her vej i stedet for. Ej, for helvede. Hvorfor skal det være så nastigt? Der er en pil. Ja? Oh shit. Oh shit! Hvorfor skulle jeg også åbne den dør, mand? Ej, nu er jeg fanget, jo. Nu er jeg fanget herinde, mand. Ej, gå nu væk. Hvorfor skulle jeg åbne den dør? Sidder en stor, fed pil på døren. Ja, ja, det er den vej, vi skal. Det er helt sikkert. Så bevæger vi os bare videre, du. Ej, gå nu væk. Gå nu væk. For helvede. Fuck nu af, mand. Why? Okay. Prøv at snige os. For helvede! Gemmer vi os kraftedeme her? I'm naked guy. Ej, for helvede! Mand, hvor er det belastende. For helvede. Oh shit. Bare løb videre, mand. Fuck nu af. Så er den låst. Ja, ja. Selvfølgelig. Men det er altid noget, de går og ikke løber. Oh my god, mand. Run, Forrest! Ja, så skal vi da låse os selv ud på toilettet. Det kan jeg da godt se. Det er der her, jeg skal stå. Nej. Get the fuck away, man. Ej, er det fordi, jeg skal derned, eller hvad? Åh, fuck nu af, man. Nej, det var sgu da hernede, vi startede fra, man. Ja, det magter jeg ikke. Jeg bliver jagtet af 2 nøgne mænd. For helvede. Ej, jeg troede lige, der var nogen derovre. Det var der ikke. Ej, så dør balleriet kræftede mig også, mand. Det er jo bare super duper. Fuck nu af, mand. Why? Okay, prøv lige at snige os ud her. Oh shit. Var jeg lige ved at ramme. Der ramte jeg sgu den forkerte knap, mand. Hvad fanden er det, jeg skal hen? Skal jeg herind til det, hvor de var henne? Det tror jeg faktisk talt. Prøv at begynde at kigge. Se, der står et eller andet her. Nej, det var ikke noget. Nej! There's
damn it. What the fuck? Så røg jeg herned, hvad så? Oh my fucking god, mand. Hvad nu? Åh, fuck nu af, fuck nu af. Kan vi åbne den der? Nej, det kan vi kraftedeme heller ikke, mand. Vi skal sikkert op. Kan vi kravle op her? Det håber jeg lidt. Det håber jeg. Sådan der. Smukt. Og så sniger vi os. Stille og roligt. Henad her. Så jeg op. Og så herhen, yes. Huh! Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Åh, fuck, min kamera, nej, for helvede. Ej, vil du holde op, mand. Gå nu. Fucking væk. Ej. Og nu er ikke noget kamera, mand. Er der noget? Jeg kan ikke se en skid af det. Så jeg skal ned og hente mit kamera igen, mand. Hold nu kæft. For fuck's sake, der er også altså. Det er jo super. Med to nøgne mænd rendende rundt i mørket, så er det jo bare top dollar, altså. Så skal jeg jo bare... Hvad fanden kommer jeg igennem her? Kan jeg hoppe op? Nej, det kan jeg sgu ikke. Er det fordi, jeg skal under sengen eller eller andet? Nej. Jeg hopper over? Ja, det kan jeg godt. Ej, så skal vi kraftedeme ned og finde det her lorte kamera, mand. Fuck, hvor er det nasty, det her. Okay. Jeg må bare tage det stille og roligt. Kravler vi sgu igennem her. Så må vi fucking håbe på, at jeg finder det lortekame. Oh yeah. For sa. Der er også... Kan jeg ikke komme ned? Er det faldet hernede et eller andet sted? Jeg skal lige sikre mig, at det ligger her. Er det ikke ligger her? Det gør det ikke. Fuck, nu er jeg... Mand. Jamen, jeg er da glad for, at der er lidt lys her, så... Jeg kan se, hvad helvede det er, jeg laver. Ej, skal der ikke være det der all over? Why? Der er låst. For satan... Oh my god, oh my god, oh my god! Cam, cam! Nej, det er ikke mit cam, fuck. Ej! Hold nu op, mand. Jeg gider ikke mere. Gå nu væk. Holy fuck! Ja. Håber lidt, det er mit cam, det der. Det er det kraftedeme. Og skærm på den anden side, eller hvad? Jeg kan fandme ikke se, hvad fanden det er for noget, det her. Jeg kan se mit cam der, men jeg kan sgu ikke... Kan jeg komme ind til det? Sådan her? Ah, sådan der. Find a way to the third floor. Damn it, man. God fucking damn it. Nej, nej. Skal du... crap. Crap. Fuck. Kan jeg komme igennem her? Fuck det. Okay. Run, bitch.
Fuck nu af, mand. Ah, der er ingen grund til at have kameraet tændt lige nu. Som sådan. Skal bare lige finde ud af, hvordan... Jo, det var sgu da her, jeg kom fra. Ej, nej. Ud igennem her. Tak. For satan da. Jo, så var der over de her senge her. Backtracker lige her. Så var det ind igennem her, yes. Så vi kan hoppe op her. Der er den der. Kunne vi krasse helvede, mand. Det er frækt. The administration block, okay. Så prøver vi det. Så vi kan finde ham. Det var der med den der follow the block der, okay. Hold nu op. Du er låst. Oh my god, for helvede chok jeg fik. Fuck. Nu af. Lorte gulv. Fanden, what? Okay. Champ. Du bliver bare stående, ikke? Ja, ja, men nu lader du lige mig være her. For satan der, mand. Men så skal vi over finde ham der præstetørsen der i administrationsbygningen, som skulle være her et eller andet sted. Åh, det er sindssygt, ja. Det der chok, jeg fik før, mand, det sidder stadig en klump i halsen, altså. The fuck? Okay. Okay. Åh, det er dejligt med noget lys nu. Det er sgu da... Nej, der er ikke noget herinde. Løb ud igen. Går vi ud her. Goddammit, mand. Er det så meningen, jeg skal forbi ham der? Fuck nu af. Jeg skal bare løbe, man. Bare løbe. Go for it, man. Go. Ah, fuck nu af. Jeg kan ikke se, hvor jeg skal hen, mand. Fuck. Hvor fanden skal vi hen? Gå væk. Ej. For helvede, mand. Det var kraftet med 19, det der. Det var lidt øv. Men så stopper vi her, og så tager vi den i næste afsnit. Mit navn er Dennis Gamer 65. Tak fordi du så med.